bunden. Så er der en rampe, vi er på vej til at rykke over. De der trapper, der er lige forud. Og der er så vores opvarmning, så vi skal hoppe op. Og jeg er her sammen med Jeppe. Nu må Jeppe mere ryggen derhen, så... Gå ind og subscribe til Funny Bros. Ja, gør det. De er faktisk ret gode. Det er min kanal, der hedder Bartol. Så... Når vi har fået gjort det... Hans live-videoer. Så bare kald ham for Barlo og sådan noget. Og jeg siger bare, vi vender tilbage, når det er, at vi har fået rampen derover, så vi ses. Så ja, vi skal ikke rigtig andet end at bare hoppe op her, og så skal vi lave trickstop, som er vores opvarmning. Jo, det starter. Der er du på med. Det ser nok ikke varmt ud, men det er ret varmt. Det gik godt op. Så er det min tur. Nu er Thors tur. Så han kommer. Han kører. Nu kommer han igen. Han kommer. Og vi filmer igen, når det er mig. Så nu ser han med whip. Så er det Thor igen. Rest in peace, Thor. Okay. Vi vender tilbage, når Thor lige er parat. Okay, nu er vi tilbage. Så nu prøver han igen. Han failede. Han kommer der. Det er faktisk svært. Og det jeg skulle til at sige lige før, det er at lave whip op der. Det er faktisk ret svært, når man ikke har varmet op. Så det er det, vi er i gang med. Ja, kom bare. Han prøver også med whip. Han sætter med whip. Den du! Damn! Jeg tror Jeppe han prøver med whip igen. Fuck, det griner, det er lige hvad jeg har sagt. Jeg tænker vi prøver en anden opvarmning nu, så I kan se hvordan vi opvarmer de fleste ting op. Så yes. Så nu skal jeg vise jer hvordan man opvarmer på boks. Damn. Så lige. Damn. Og så er det Jeppe, der optager boks. Nej, der er ikke optager. Yeah. Smiley.